Det er det Josefine på 8 måneder, der skal have børstet tænder. Når man skal børste tænder på børn, så skal man starte. Det er allerede før, de får deres første tænder, så de vender sig til at få børstet tænder. Børste tænder er noget, man skal lære. Det er Josefine. Og så skal man starte, når tænderne bryder frem, med at børste dem, og man skal børste dem hver dag. Og man skal bruge tandpasta, når man børster tænder. Og man skal bruge den mængde tandpasta, som svarer til barnets lille fingernegl, det vil sige en lille ært, og ikke mere. Man må gerne bruge voksen tandpasta. Man kan også bruge børnetandpasta. Det er bare vigtigt, at fluormængden er stor nok, når man børster tænder på dem. Når man skal undersøge, om fluormængden er stor nok, så skal man tage sin fluor eller sin tandpasta. Det gør egentlig ikke. Det er ligegyldigt, hvilket mærke det er. Og så skal man vende om, så man læser på bagsiden. Og så står der et eller andet sted i løbet af teksten, en fluormængde, som hedder, som her, 1000 ppm. Og så længe der er minimum 1000 ppm, det kan være mellem 1000 og 1500 ppm, så er fluormængden høj nok. Og det er der i stort set alle tandpasta. Tandpasta er på markedet. Man skal være opmærksom på, at der er nogle fluortandpasta, der slet ikke indeholder fluor, og nogle enkelte fluortandpasta, som har lavere fluorindhold. Og det er for lidt. Ellers er det slet ikke nok, hvis der ikke er noget i. Det er vigtigt, at der er fluor i. Det forebygger huller i tænderne. Godt, Josefine. Ja, skal du børste tænder, og lægger vi dig ned. De færreste børn har deres børste tænder, når de skal lægges ned som Josefine her. Putter vi tandpasta på, ikke også, Josefine? Det smager godt. Bare en lille smule skal der på. Jups. Og så vil børn gerne spise den her mængde tandpasta, der kommer på. Og det er ikke meningen, de skal spise den. Det gør ikke noget, de sluger en lille smule af det, men de skal ikke have lov til at spise tuben. Ej, vi fandt en dejlig tandtråd. Så er det vigtigt, at man holder dem, selvom de ikke har lyst til at blive holdt. Så går det hurtigt, så er det effektivt, og så får man fjernet de bakterier, der sidder på tandoverfladen. Så nu flytter lige din arm, Josefine. Og så børster vi dem. Så vil de gerne tit have lov til at bide, især i den her alder. Ind og skure. Nu har Josefine ikke så mange tænder. Hun har faktisk kun 2 i underkæben og 2 i overkæben. Godt, Josefine. Og så holder jeg hende lidt, når jeg gør det. Hvor er du dygtig. Ja, det vil du slet ikke. Jeg tit så slås de lige sådan lidt for det, ligesom Josefine gør her. Og det er helt normalt. Stille roligt. Skal der, du holder dig. Ja, det smager dejligt. Og derfor kan det være en fordel at bruge børnetandpasta, fordi det smager sødere og ikke så stærkt som sådan noget pebermyntevoksen tandpasta. Og der står vi der igen. Ja. Yeah. Ej, hvor er du dygtig. Ej, hvor er det flot. Ja. Hvor er du god. Det tager ikke så lang tid, når man kun har 4 tænder at børste. Når der kommer flere tænder, så skal man ind og børste på dem alle sammen. Og man skal tænke på, når man børster tænder på små børn, at man får børstet alle fladerne på tænderne. Det vil sige både tykkefladerne og forsiden, den side, der vender mod kinden eller læberne, eller bagsiden, den side, der vender mod ganen eller tungen. Så man rammer alle tænderne. Så behøver de ikke at spytte ud bagefter. Det kan man heller ikke få små børn til i den her alder. Men når de er større, behøver de heller ikke. Det er godt, at den lille mængde fluer, der var i tandpastaen, så længe det kun er en lille bunke fluer, man bruger, altså svarende til en lille fingernegl, så gør det ikke noget, den bliver i munden, for så er fluerindholdet højt i munden i lang tid. Og så hindrer man, at der kommer huller. Det er typisk i perioder, at børn ikke har lyst til at få børstet tænder. Det er stadigvæk vigtigt at få det gjort, for hvis man ikke børster dem ordentligt, så får de huller i tænderne.